Hej, må jeg præsentere Martin? Og må vi præsentere Pampers Faces, bleen, som er tilpasset barnets fire forskellige udviklingsfaser. Første fase, newborn. Og her har vi hans lille navle. En særlig udskæring til navlen, så den får ro til at hele. Anden fase, baby. Når barnet får flydende føde, bliver det, som havner i bleen, også flydende. Derfor har Pampers baby ekstra beskyttelse ved benene for at hindre udsivning. Tredje fase, mobile. Bredere tape sørger for, at bleen holdes bedre på plads. Fjerde fase, junior. Flot, Martin. En ble, der er smallere mellem benene og med ekstra stor sugeevne. Pampers Faces tørrer i alle barnets udviklingsfaser.